Er du god til at præsentere? Jeg ved godt, det lyder så meget fagligt, men du gør det ret ofte, uden måske at vide det. Måske prøver du at dodge lidt på det og undgå det ved eneste gang, at der er en præsentation, der skal varetages. Men det er lidt fjollet, for man opbygger noget træning, man får en god teknik til at præsentere, som du kan bruge til eksamener, til jobsamtaler og alle andre steder, hvor din karriere et eller andet sted er på spil. Så kig forbi, hvis du alligevel godt tør lidt, til et HK MidtVest-kursus i præsentationsteknik. Jeg har været en underviser. Jeg hedder Mads Vanklink. Og du snakker sjovt. Vi ses.